Lige bag ved mig, der er vi ved at lægge sidste hånd på det, der hedder Zoo Skyliner. Det er vores nye udsigtstårn. Og der kan du fra 81 meter højde, det vil faktisk sige 100 meter over havet, se et panoramablik ud over hele København og endda helt til Sydsverige. Vi har glædet os helt vildt til at skulle få de første gæster op i det her tårn. Men før vi når så langt, så har jeg altså lige tre ting, jeg vil nå at sige til dig. Det første er, du kan booke din billet online. Der vælger du, hvilket timeslot du vil komme i. Det andet er, at du kan komme ind både fra Roskildevej, det vil sige, at du kan købe billet kun til Zoo Skyliner. Du kan selvfølgelig også komme ind fra Zoologisk Have, hvis du også har billet til Zoologisk Have. Og det tredje er, at tårnet står ind til den 28. august, og så bliver det taget ned og kommer aldrig nogensinde igen. Så skynd dig at få booket dine billetter. Vi glæder os selvfølgelig helt vildt til at give tusindvis af gæster en fantastisk tur over i Zoo Skyliner. Men det, som det også handler om, det er dem her. Næshornene, de er ved at blive udryddet af krybskytteri. Og for hver tur, du tager i tårnet, der støtter du vores projekt i Sydafrika med 5 kroner. Kom afsted op i tårnet og hjælp os med at bekæmpe krybskytteri.